Sydvest er under dogs i 2. divisions oprykningsspil, men cheftræner Jakob Stolberg tror og håber, sønderjyderne kan drille de store klubber. Sydvest distancerede i efteråret Aarhus fremad, VSK Aarhus, Lysing og Odder i 2. divisionspulje 3 og indløste billet til forårets oprykningsspil. Den tidligere sønderjyske profil Jakob Stolberg har taget over for Kim Munk på cheftrænerposten, og han er generelt positivt stemt. Opstarten er forløbet fint med gode resultater i testkampene. Vi er blevet ramt af lidt skader, og det rammer os hårdt, da vi har en smal trup, men sådan er det jo nærmest altid på dette tidspunkt af året. Generelt har det været en god opstart, siger Stolberg til bold.dk. Hverken økonomisk eller traditionelt er Sydvest blandt sværvægterne i oprykningsspillet, som de indleder som nummer 9 af 12. Vi er en af de mindste klubber i oprykningsspillet, og budgetmæssigt er vi nok også mellem de to mindste klubber. Men vi skal spille den rolle i foråret, og vi skal forsøge at vinde hver enkelt kamp, og jeg har egentlig en god fornemmelse, vi kan slå alle os videre på udebane, for når vi rammer dagen, er vi altså rigtig, rigtig gode, siger Stolberg, der som cheftræner vil dyrke de sønderjyske værd. Jeg kan godt lide at sige, og vi er et typisk hårdarbejdende sønderjysk fodboldhold, der tror meget på tingene, når vi går på banen. Og vi kæmper stenhårdt for det, vi så heldige med, og vi får en del talenter fra sønderjyske, der ikke lige kom med i deres første holdstrup. Men derfor har vi også en utrolig ung trup. Halvdelen af vores trup er enten U19, spiller eller førsteårs seniorer, siger Stolberg, der har fået Superliga-legenden Hans Henrik Andreasen som assistent. Sydvest indleder lørdag sit forår med en hjemmekamp mod Marienlyst. Michael Snabel abold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.